Og der sprang det afsted til fjerde løb, og det er Dansk Breeders Cup om 400.000 med halvdelen til vinderen. Det er nummer 6 Footnote, der blev sendt afsted ude i banen 8 Prime Red. Så har vi også pendt med nummer 3 Fessers, 11 Suspicious Mind lidt ude i banen. Også der nummer 9 King Charles. Så følger nummer 1 Appellina lidt længere nede i feltet, har bag sig 4 Miss Warding Borg sammen med 10 Sworn Black. Så følger 4 Beaufort 12 og nummer 7 Nerissa. Men det blev store outsideren 6 Footnote i føring med 8 Prime Red som nærmeste, 11 Suspicious Mind. Derefter så følger nummer 3 Fessers, 1 Appellina sammen med 9 King Charles. Så er der et par længder til nummer 10 Sworn Black. Tempoet virker til at være ganske fornuftigt med 6 Footnote i føring. 8 Prime Red stadigvæk den nærmeste. 11 Suspicious Mind holder sig godt til som tredje. Så følger nummer 3 Fessers sammen med nummer 9 King Charles. 10 Sworn Black arbejder godt i øjeblikket under Martin Rodriguez. Har bag sig nummer 4 Beaufort 12. Så har vi 1 Appellina. Ude i banen nummer 2 Falisan. Og så er det jo 5 Miss Warding Borg og 7 Nerissa. Men det er nummer 11 Suspicious Mind, der nu er gået helt frem til nummer 8 Prime Red, hvor at nummer 6 Footnote har brugt sine kræfter og faldet fra. 3 Fessers sidder stadigvæk godt med. 10 Sworn Black kommer pænt ud i banen. Nu skal det til at afgøres her i Dansk Breeders Cup 2000. Det er 11 Suspicious Mind, der har fået afgangssignal ned mod stregen under Per Anders Gråbjerg. Vi så den vinde Derby i fjor. Skal den også vinde Breeders Cup i år? 10 Sworn Black går helt op til den. Inde i banen har vi 4 Beaufort 12, der også prøver sammen med Noah Appellina, men det er fortsat nummer 11 Suspicious Mind, de skal indfange. Det er 11 Suspicious Mind, 4 Beaufort 12 godt gående ind i banen. 10 Sworn Black hænger på, men det er fortsat 11 Suspicious Mind. 11 Suspicious Mind eller 4 Beaufort 12, 4 Beaufort 12 helt op til Suspicious Mind nu, men det er fortsat 11 Suspicious Mind, der kan. 11 Suspicious Mind, den vinder, og det gør den foran nummer 4 Beaufort 12, tredje pladsen til nummer 3 Fessers.